Øh, Scanningen kan man lave EKG-tricket, og så kan den fremstille hjertet ret flot, hvor den selv fremstiller, softwaren fremstiller selv koronararterierne og lægger dem ud til mig her, og på samme måde kan jeg også, hvis jeg hellere vil se på dem strukket ud, bare strække dem ud og se, om der er nogen forsnævringer eller udposninger på dem. Vi bruger også en ny teknik, der hedder Dual Energy, som kan differentiere mellem forskellige væv, faktisk af molekyler i kroppen. Og det man kan se her, det er, at vi er gået fra 50 Shades of Grey, som vi har herover, altså bare gråtoner. Begynder radiologer lige pludselig at kigge på farvebilleder, og det scanner, eller softwaren har gjort, den har farvekodet det jod, vi har givet ind i kroppen på patienten, rødligt. Og når den så kan kende og farve det jod, vi har givet, så kan den selvfølgelig også tage det ud af billedet, og det gør man bare sådan her, så er der ikke noget farve i billedet mere. Og så har jeg det, vi kalder en tomscanning, som kan have betydning for, når jeg skal finde ud af, hvad patienten fejler. Når den så kan fjerne, lokalisere jod for eksempel, kan den også lokalisere knogle. Og så kan man bare bede den om at fjerne knoglen fra billedet, og det var, der lige pludselig blev sort her, hvor knoglerne er. Og så har vi igen hurtigt fjernet knoglerne og kan koncentrere os om nogle andre ting. Nogle blodkar for eksempel. Mange af de her ting kommer ikke helt af sig selv. Det er ret svært og kompliceret teknik, så jeg arbejder tæt sammen med radiografer.